Velkommen til Canada og Moosehorn Lodge på Laxål. Nu er det moskifiske, som gælder. Denne vecka kommer at blive grym. Nu kører vi! Wait for the sun to come out. No time to fix stuff. First of the trip. Og jeg tænkte vise lidt, hvilke greger vi anvender, når vi fisker moske her i Canada på Laxål. Typisk så anvender vi spøen, som er fra 8 fod op til 9,6-9,8, brug lidt på, hvor du er. Mesterdelen af spøen er St. Croix Legend Tournament, er klart en favorit, men også nye Esox Assault Sticks fra Chaos Tackle er ret ryste spøen til nogle blå bris. Vi anvender yderslutende multiruller. Det er Shimano Calcutta, Dive Alexa, Shimano's Tranks. Og det skal være ruller med bra kvalitet, som tåler mye stryk. Sen er linerne 80-100 pounds. Det kan være Berkeley, det kan være Strike Wire Extreme, det kan være Power Pro 8 Slick. Jeg selv anvender Strike Wire Extreme og er grymt nøjt med den. Det er bra kvalitet, og det fungerer. Så ser det ud. Just nu fisker vi walleye. Lunch. Vi skal shake dem til lunch. Det er været det rigtig jævla skitvejr med en mega storm, og så vi venter lige en stund med at fiske moske. Fordriver tiden med at
fange dagens lunch. Kanadisk walleye. Delikatesse, tydeligen. Det er fuld øst på walleyen her. Det er dubbelt hook på gang. Hey, those look tasty. Let's see it, Pete. Looking good. Looking good. Dinner time. Dinner time. Det bliver så dagens lunch. Perfekt walleye for shore lunch. Bonusfangst under walleyefiske. En super fin smallmouth bass. You don't think you're... Oh, I lost it! Fuck! Shorelands, huh? Mm-hmm. Lunchtime. As good as it gets. Then we go get the monster. Walleye, beans, onion, potatoes, all fried. Super nice. Soul. Prisoner of War Bay. Det er her under krigen, andre verdenskrigen, der oppe i de her stykker, som ligger her på øen, der holdt alle kanadierne og amerikanerne, de holdt alle japanske krigsfanger, de boede her ute. Og det bliver altså minus 40 grader på vinteren, så det var ingen lægstykke. Det var ret kul, at fortfarande at stykkerne findes kor, så lidt specielt. Så er det. Jeg har tænkt at vise lidt af beten, som vi fisker med her på sommerfiske på Moski. Først har vi alle de ulike jetspinner, bocktails, som jænkerne kalder dem. Der er det største delen af cowgirls i de ulike storlige og ulike færger. Det er juniors og almindelige cowgirl og den store supermodel. Chartreuse, svart, det har været utrolig bra. Mykke kopper. Og specielt nogle silver og blå silver, når solen er fremme som i dag. Even Joe Truglides helt fantastiske beten. Fine kreationer er helt grymme. Lidt storlæg på dem her, og det kan behøves visse dage, når man er ute på de store fiskerne. Sen fisker vi en del med gliders. Jerkbait gliders. Vi har fisket ganske mye med Svartongers Giant McTale. Har haft et par rigtig store følgere på den Cisco-færget, og den svart-røde har gitt lite fisk. Phantoms med gummisvansen. Phantom Softail, som de hedder, har altid effektiv. Og igen her, Joe True Glides. Helt utrolig grymme gliders og ja, hybridbaiten, kan man sige. De er utrolig effektive. Her har man en ret cool nyhed her. Det er nye Shallow Invader fra Moski Innovation. En ny færge, som kommer her til høst. Der er
årets nyhed, en 13 tommer med hybrid, med, som er grundgående med stor gummisvans. Utrolig kul. Og sen er det jo sommeren, er det jo topwater-tider der, og det har altid været mye topwater-hoppe. Der findes diverse wipe-on fisker og vældig bra har gett 2 eller 3 fisk den her vekken i waterboater. Sen har du en ny chopbait her fra Lake X, Fat Bastard og Cannonball hed den her. Så har vi klassiske Pacemaker, Tysanets gode gamle. Og så er der en hel stapel her med ulike baiten. The Twisted Sitter, Big Mama og Lure Company. Det er både prop-baiten, propeller-baiten, bubler fremme op og ned. Rigtig coole baiten, som er rigtig rolig at fiske og får nogle fantastiske hug på ytan. Og det er jo det, vi hiler. Så er det. There we go. I just looked down. There he was. Just made it. Ooh, yeah, baby. 7. White buddy. Ooh, yeah. Hey. Yeah, baby. And then turned it. She ate. Thank you.